Jamen, jeg døde med at få mine toner frem. Så. Nå, du skal bare synge ud fra det, du kan. Ved du hvad? Bare... Jeg kan godt mærke, når jeg ikke går i klubben. Fordi altså... der synger vi jo meget. Nå. Hver tirsdag. Ja, og går og synge med dig selv, det gør du ikke sådan. Julefryd, evig fryd, hellig sang med himmelsk lyd. Det er englene, hyrderne så, dengang Herren i krybben lå. Evig er englenes sang, evig er englenes sang. Fred på jord, fryd på jord, Jesus barnet blandt os bor. Engle sjunger om barnet så småt. Han har himmelrigs dør plukt. Særlig er englenes sang. Særlig er englenes sang. Særlig fred. Himmels fred, toner julenat herned. Engle bringer til store og små bud om ham, som i kryben lå. Fryd dig, hvis han er frelst. Fryd dig, hver sjæl, han har frelst. Du kan da godt huske. Det var dejligt. Ja, du er dygtig.